YouTube, og velkommen til noget Sticks and Stone på vores kanal, som hedder RetardedBros.dk. Og The Awesome Channel. Ja, The Awesome Channel. Ja. Og vi spiller Sticks and Stone, så hvis I kender reglerne, så er det sådan, at ens Combat X, den for humiliating, det vil sige, at man mister alle sine point, det vil sige, at man... Ah! Nej! Hallo? Ha, headshot. Headshot, mate! Det var faktisk pænt sygt lavet. Du kom bare lige sådan løbende ind i det hele. Okay, jeg ligger der på 3. plads. Jeg havde folk, der brugte crossbow i det her. De er fucking svære at nakke. Og dig, man! Og dig, man! Det var dig. Punkt. Nej, dum. Har du problemer med det? Oh, yeah! Oh, look in the mirror and you Men got one problem. den vil humiliate en, så er man ellers ballistic knife og crossbow. Og så må man prøve at nakke folk med det. Og altså, så gælder det bare det gælder ikke om at få flest kills, det gælder faktisk om at få flest point. Bang. Fik jeg lidt ked der. Skal lige se. Det er dumt at stå stille i det her, fordi så er jeg næsten sikker på at blive humiliated, hvis man står og stener for meget det samme sted. Hey, det er dig! I'm gonna fuck you up! I'm gonna fuck you up! Åh, blood first. Okay, fuck det. Fuck you for my blood first. Jeg ligger imens lige nede under dig. Jeg er glad for. Ej, så bliver jeg nakket. Lol, hvordan fanden kan ham der have 8 kills? Jeg synes, jeg havde rimelig god rundt. Jeg tror, hvis jeg spillede det her hele tiden, så tror jeg, min KD den ville være meget bedre end 0. Har du set min KD på med ballistic knife? Den er overraskende meget sød. Ja, det går jeg ind og kigger lige bagefter. Min KD med ballistic knife, den er også god. Jeg tror, jeg vil... Og ja, 7. Lol, det var ham, der lå øverst. Han var jeg tæt på at humiliate. Level 25. Level 25 prestige 1. Jeg ved ikke hvorfor, men man føler sig bare så god, når man går i prestige. Så kan I se, at der står bankrupt, eller hvad fanden det var, der stod. Så det betyder, at han er... Jeg kom til prestige også. Jeg kom i 3. prestige. Og jeg er level 15 lige nu. Se, der blev jeg humiliated, og nu ligger jeg nederst med 0 point. Og det skal den 777 internet, eller hvad fuck det han hedder. Det skal han betale for. Jeg ligger højere end dig. Det var, ja, det er fordi jeg lige blev humiliated. Nej, det gjorde jeg også før det. Dør nu! Die. Jeg nakkede en, ikke? Og så blev jeg selv nakket endda. Jeg har fået min ballistic knife i guld. Og jeg ligger på 2. pladsen. Altså, hvis I gerne vil have ballistic knife eller crossbow i guld, for guds skyld, spil Sticks and Stones. Det er den bedste game mode. Og gøre det i. Det er sjovere end alle de andre, synes jeg. Men det er jo, man får også meget hurtigere kills med for eksempel sin ballistic knife. Det får man meget hurtigere kills med, end man gør, hvis man bare spiller normal game mode. Det er også sjovere. Ikke se, jeg bliver humiliated pænt meget. Jeg blev humiliated 2 gange. Nej, det er jeg så ikke. Jeg ligger stadig på 2. pladsen. Ja, du skal ikke humiliate mig, din dealer. Jeg vil kraftedeme ikke blive humiliated nu. Nu ligger jeg endelig på 2. pladsen. Jeg render rundt med min combat knife, klar til at humiliate. Jeg venter bare. Combat knife. Combat knife. Så bliver jeg nakket. Jeg vil ellers lige være for ham der. Okay, jeg blev ikke humiliated. Så længe jeg bare bliver nakket normalt. Jeg ligger på 1. Jeg er klar med. Jeg skal nok humiliate dig, bare rolig. Nej, hvad er det for en aftale, vi har haft? Ja, jamen, hvis du ligger nummer 1, så må man godt blive humiliated. Nej, det har vi ikke lavet nogen aftaler. Jeg er ligeglad. Du kan ikke bevise, at vi har lavet en aftale om noget som helst. Jeg er ligeglad. Se det på den side, jeg ligger på 1. plads. Se det på den side, jeg stikker dig lige i ryggen nu. Det er ham der 77 internet, han skal betale! Hvordan fuck lavede han lige det? Jeg blev humiliated. Okay, godt nok. Og det der move der, det er pro move. Han er pro dancer, ham der. Han er bare lige sådan nu. Der var sådan et, der kom hoppende ned i hovedet på mig. Lol. 1. pladsen! Hacker! Nå, det gik ikke så godt. Hacker fra 7 internet.
Lol, jeg havde 10 kills, jeg lå over en med 23 kills. Men til gengæld, så blev han garanteret også humiliated. Hallo, jeg skulle lige til at... Anden pladsen. Hallo! Pax! Okay, vi er tilbage, når vi er inde i næste bane. Altså, så er vi tilbage. Jeg ved godt, vi er gået i gang for lang tid siden. Det er ikke fordi, at min loading-tid den er 25 år. Det er fordi, jeg røg ud af serveren, og så røg jeg, og så blev jeg nødt til at gå ind igen. Ja, du mistede alle dine kills. Jeg havde ikke fået nogen kills endnu. Okay, godt nu. Jeg mener ikke, vores gameplay ligesom skal være gode, ikke? Det er også, Karl. Det har jeg fandme ikke sagt. Så tror jeg, hvis du skal finde en anden optag med, hvis du gerne vil have, at jeg skal på den. Nej. Godt være, at jeg er nogenlunde til Call of Duty, men god, det vil jeg fandme ikke kalde mig. Så tager han bare mit kød, så han fandme dø selv, hvis han ikke gider. Okay. Nej, jeg mener, vores gameplay skal være gode, altså sådan med, at de ikke sådan skal komme totalt op og... Så bliver jeg humiliated, når jeg lige kom ind og fik en god start. Fuck det dig, din abe Benny. Abe Benny! Prøv at se, jeg ligger bare nede på jorden. Det er godt lavet, det der. Crossbow. Jeg er fucking hardcore, det der. Noob. Fucking noob. Og jeg skal lige... Det er fucking sjovt at prøve en knife ind imens. Lad være. Din nørd. Lol, det var ikke dig, der stoppede mig, lol. Nej, jeg vågner, jeg render bare rundt og... jeg fik en glad først. Jeg kan ikke se, hvad jeg laver. Jeg render bare rundt og knife for random. Og de kaster bare lort og alt muligt efter mig. Lad være! Og så døde jeg. Endelig. Nej, jeg kom bare ned med 3 af, bare rende rundt og få kills ved random. Det første, man skal gøre i det her, hvis man ser en fjende, det er at kaste en combat axe efter ham. Karl, det ved jeg godt. Ja, jeg siger det bare til folk, der ikke kan finde ud af det her. Det kan vi heller ikke, men altså, de siger det, vi kan finde ud af. Hvis du humiliater ham der bliver den første, så får du et shoutout af mig. Hvis du humiliater ham, der ligger nummer 1. Nu vær din fucking... Come at me, bro! Det ligger bare nede på jorden. Mig? Nej, jeg troede lige, det var dig, der begyndte at kaste combat axes efter mig. Der var en, der også kan finde ud af dropshot. Så dropshottede jeg lige, og så skød jeg ham lige i penisen. Nej, så bliver han hakket om den anden. Nej. Nej, jeg fik lige 2 combat axes. Det var godt lavet, det der. Fuck, du var godt ramt. Det vil jeg fandme give mig selv. Hvad vil du gerne give mig dig selv? Jeg vil gerne give mig selv det, at jeg er blevet pro til at ramme med de der combat axes. Sådan. Sådan. Nej, jeg blev nummer 3. Oh my god. Det tror jeg også bare var alt for den her gang. Og der blev lavet final kill på dig. Tak for at sammen. Hej. Så er vi tilbage i YouTube med mere Sticks and Stones. Og jeg er reelt blevet nakket en gang, fordi at... Ja, det ved jeg ikke, hvorfor jeg var. Og døde, mand! Tomahawk! Hallo, lad nu være med at stalke mig. Fucking noob. Jeg elsker hijacket. Så bliver jeg accumulated. Jeg havde ham der 7-7 internet. Han er bare en hacker. Okay, det er han ikke. Unknown 74, lol. Så er han ikke internet. Det kan jeg ikke tale om. Ham. Hacks! Ved du hvad, jeg har en god nyhed. Jeg har spillet med Drunken Genius i dag i en FFA. Jeg fucking pwned mig. Ved du hvad? Jeg rager mig. Ja, hvad retter dig? Det kan jeg være spiller med mange gange. Ja, nu kommer den og siger. Nu kommer den. Jeg spillede med ham mange gange. Seriøst. Bankrupt. Hvordan fuck gjorde han lige det?
Det vil jeg gerne se igen. Nå. Ja, sådan kan man vel også gøre det. Hvad er det for noget, siger? I dark. Der er en grund til, at vi sidder i Retardo Bros. Fordi vi er retardo. Nemlig! Så er der nogen, der har. Følg med. Nej, jeg vil have min kastekniv. Som det ikke hedder. Humiliated! Ja, se det på den side, vi bliver humiliated. Jo, jeg blev Vi er humiliated. kongerne af det her. Jeg blev humiliated flere gange af den pis her. Oh yeah, dropshot for guds skyld i det her. Jeg havde ham der 7-7 internet, han er hardcore til det her. Og det ved jeg godt, men jeg humiliated ham lige før, fordi jeg var træt af ham. Ikke Benny. Det er ikke engang dig, der nakkede mig, mand. Nej, men jeg nakkede ham den anden. Skriv hvis jeg har noget Skyrim på min kanal, fordi det har jeg lyst til at spille. Lad nu kæft med at tale om din egen kanal. Det er da ikke din kanal. Jo, men vi bliver nødt til at reklamere på vores egen kanal, og så vi får nogen. Ved du hvad? Nej! Punkt. Nej. Oh yeah. Det er dig, din fucking ægge, Benny. Også mig, fatter. Og blot for det. Lol. Jeg kommer i level. Jeg synes bare lige når man er stedet i prestige, så synes jeg bare, det føles som om man kommer i level hele tiden. Men det er selvfølgelig også det, man gør. Ja. Lol, jeg blev humiliated 2 gange, og jeg ligger nummer... Fuck, laver du der med den fucking... Psycho. Crossbow nørd. Jeg var stadig på vej over for at... Men først kommer en nærkamp i det her, så er det dumt at bruge crossbow. Nej, i det mindste humiliated han mig ikke særlig godt, hva'? Det går vist ikke særlig godt, hva'? Det går vist ikke særlig godt. Ej, fuck, jeg var tæt på at få ham der. Ja, det går ikke særlig godt. Brugte han lige 20 minutter på at nakke mig. Jeg havde ham der pukse af shisha. Fuck laver du? Hvad fuck laver du? Nej! Jeg tisser på dig, mand. Fuck you! Ja. Prøv lige se, mand. Jeg hader dem der stokker en. Ja, det gør jeg også. Men det er også dårligt i forhold til bare at nakke folk med combat knife. Ja. Nej. Jeg kan Benny for helvede. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har lige fået 2 combat axes. Men samler dem op, der bliver kastet, så hvis der er en lige har kastet en, så kan du samle den sandsynligvis op, hvis du lige løber. Der var en anden, der skød mig i stedet for dig, mand. Nej, det var mig, der fik killet. Nej. Det kan godt være, en skød efter, men det var mig, der fik det. Ha, jeg dropshottede lige. Jamen, det var fucking godt i det her. Jeg undvide lige combat axe, fordi jeg dropshotter, og så skyder han så en kniv lige i mit fjæs lige bagefter. Fucking bare, du skal ikke lade på gulvet, når vi laver stations. Fucking. No. No. Nej. Don't do it. Don't do it. Nej, jeg bliver... fuck mit liv. Nå, jeg overlever. Det var ikke dig. Jeg blev nummer 2. Ja. Seatbacks. Han påner ham der. Han er så god til det der. Men han hacker også. Han er ikke nakket og næsten andre end mig. Jamen, vi tager bane op i det næste bane.